Når man skal ind og søge efter noget på nettet, det kunne for eksempel være dagens nyheder, jamen så er det her en mulighed til at gøre det, eller en tilgang til at gøre det. Det jeg gør allerførst, det er, at jeg åbner mit internet. Jeg bruger Google Chrome, men man kunne også godt bruge Internet Explorer for eksempel, eller Firefox. Så åbner Google Chrome, og den er sat op til, at den automatisk skal gå ind på google.dk, som jo er en søgemaskine. Her indtaster jeg så for eksempel Jyllandsposten, som er den site, jeg gerne vil ind og søge dagens nyheder på. Havde man nu for eksempel ikke Google sat op til, eller Google som søgemaskine til at være sat op på sin computer, jamen så skulle man øverst op herop og indtaste google.dk selv, og så kommer man så frem til samme søgemaskine, som der lige er kommet op på min skærm. Nu har jeg så indtastet Jyllandsposten hernede i søgefeltet, og allerede nu er Google kommet frem med nogle mulige poster, som kunne være aktuelle for mig at vælge. Jeg vælger så Jyllandsposten. Frem kommer Jyllandsposten med dagens nyheder. En anden mulig måde at søge på nettet på, for eksempel hvis jeg var interesseret i at finde nogle billeder omkring fotosyntesen, jamen det vil så være en sådan løsning, som jeg viser her. Først så går jeg op i mit søgefelt øverst oppe og indtaster Google, og den kommer så selv frem med Google her på min maskine, ellers så skulle man taste google.dk. Jeg siger ja tak til det, og kommer tilbage til Googles søgemaskine. Her indtaster jeg fotosyntese. I min venstre margen har jeg mulighed for at vælge lidt forskellige emner. Jeg vælger billeder. Frem kommer en masse forskellige billeder over fotosynteseprocessen. Nu kan jeg dobbeltklikke på en, og den bliver faktisk forstørret. Således kan man altså søge efter noget på nettet.